Hej med dig, og velkommen til endnu en video fra netthehitman.dk. Vi skal i dag tjene en masse XP, som er helt gratis i Fortnite. Nærmere bestemt 200.000 XP! Vi skal nemlig på havenissejagt i dag. Det er 20.000 XP per havenisse, vi finder. Jeg har fundet nogle af havenisserne med min netthehitman.dk-account, og derfor vil I også i den her video kunne se, at nogle af havenisserne findes med min CarmenBot-account, som er min second account. Jeg viser jer først kortet, hvor I kan finde alle havenisserne, og derefter så viser jeg jer stederne, hvor havenisserne bestemt er. Så god fornøjelse! Og lad os så komme ud over stepperne. Tillykke, du har vundet en havenisse.